Det er en fantastisk vigtig dag i dag, fordi i dag er der Pride. Og med Pride markerer vi, at vi i Aarhus fejrer kærligheden i alle dens farver og afskygninger. Det at kunne få lov til at elske den, man elsker, det at have ret til at være den, man er, uanset hvilken seksualitet man har, det er helt afgørende for, at Aarhus kan være en åben, tolerant og mangfoldig by. En by, der tror på, at vi i fællesskab bliver stærkere, når vi er mangfoldige. At vi tør omfavne forskelligheden. At vi tør at give alle mulighed for at være den, man er og elske den, man elsker. Og derfor fejrer vi Pride. Jeg håber, at vi kunne gøre det med en kæmpe stor fest og med stort optog igennem hele byen. I strålende solskin, i regnbuens skær. Sådan bliver det desværre ikke i år, men vi kommer benhårdt tilbage til næste år og skal have fejret Pride'en, som vi kender det og som vi elsker den. Rigtig god Pride til jer alle sammen.